Jeg gør sgu lige sådan en heste. Det virker som om, det er en anden vinkel. Åh, det er smart! Det er fucking smart, Brian! Det er så fucking... Det er så fucking smart! Du er smart, Brian! Tak skal du have. Det vidste jeg godt. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas min kanal. Velkommen til. Yeah. Endnu en dag, endnu en morgen, endnu en tur ud af tyre med den skør. Åh, ja, det er mig. Hvis du skulle være i tvivl om, hvem den skør var, at du forventede at komme en eller anden hoppen ind i billedet og sagde, hej, det er mig, der er ham, den skør. Det gør det ikke. Det er bare mig. Det er bare mig, der er crazy. Crazy case. Nut case. Gider vi blive kval i dag? Jeg ved det ikke. Der er faktisk slet ikke så koldt, som det var i går. Eller i fredags. Jeg tror, tågen har gjort, at tingene bliver faktisk... når det kommer til varme, så bliver den rigtig godt liggende i dag. Jeg aner ikke, hvor mange grader der er. I går var det alligevel 10 grader, trods der var koldt. Det er sindssygt som ved, at det svinger lige i øjeblikket. Det synes jeg i hvert fald. Men velkommen til, og god morgen til jer. Og håber, I har sovet godt. Og det der, det kender jeg altså ikke rigtig med. Det skal noget, så skal den fanden gennem dernede. Lad os lige se. Jeg kan ikke finde ud af, hvor meget skærm jeg egentlig får, når jeg sætter den sådan. Ja, fordi når jeg sidder inde ved computeren, så synes jeg faktisk, at jeg fik mere hovedrum, end hvad jeg gjorde før. Hov, der er en, der er stået op. Det var sgu den bedre halvdel, du. Den ringte lige for at sikre sig, at jeg var kommet op. Sødt af den. Jeg har egentlig ikke så meget at sige, udover at jeg sidder her, og klokken den er 48, så vil sige, så 2 minutter endnu, til jeg gerne skal køre herfra, tror jeg. Så er det også en god, fornuftig tid, og så spiller ting sådan godt fornuftigt. Men godmorgen til jer. Næste uge, der er ferie. Husk lige det. Husk lige, der er ferie næste uge. Bare lige sådan, så er jeg advaret. Det er der i hvert fald den her del af landet. Det er det der med kommuner og amter, de gør ikke ting ens, hvilket jeg synes, yderst mystisk. Udover at vi har dialekter og alt sådan noget over så lille et land med så mange mennesker, så mange dialekter hedder det, så synes jeg, det er mystisk, at vi så også ikke gør tingene ens. Men samtidig så er det så også det der med, at der er nogen til at holde hjulene i gang i møllen, ikke? Det er måske også godt nok. Og det er ikke til at vide. Det er ikke til at vide. Der er jo egentlig ikke så meget at sige, det glæder mig helt vildt til, at jeg skal streame igen. Jeg er virkelig, virkelig egoistisk. Jeg er virkelig, virkelig nørdet. Jeg er virkelig, virkelig mærkelig. Og du har fuldstændig ret. Men jeg sidder lige i øjeblikket og ser min 7 timer og 10 minutter stream. Og det gør jeg af den simple årsag for at følge med i lyd og billede. Og jeg synes, jeg har fået rettet op på billedet, og der er blevet rettet en lille smule mere til næste stream. Nu mangler vi bare lige at få fundet et godt lydniveau, hvor hende der snakker i spillet, ikke overdøver mig, så jeg egentlig ikke kan høres, fordi det synes jeg er lidt irriterende, at jeg forsvinder en gang imellem, fordi at hun skal råbe og skrige i spillet, eller hvad hun nu gør, eller spillet er for højt. Så det skal jeg lige have fundet. Jeg skal lige have logget ind på. Men det er ikke ret meget, der skal skrues ned, tror jeg. Det er ikke ret meget. Altså, det er fint. Det er godt nok. Det er godt nok. Men jeg vil sige godmorgen. Velkommen til. Og nu er jeg ude og hente nogle skolebørn. Yes. Og så får vi se, hvad der ellers sker. Og selvfølgelig skal vi tanke igen da. Selvfølgelig skal vi det. Ingen tvivl om det, dog. Jeg fik at vide af en, at jeg holdt lidt øje med brændstofforbruget i sidste uge. Men det tror jeg vist også, jeg gjorde til et vist punkt, hvor jeg ligesom sagde, nej, det kunne ikke betale så længere, fordi at... Eller har jeg kørt strømbesparende hele tiden? Jeg ved det faktisk ikke. Strømbesparende, det hedder det sådan set, ikke? Det er ikke strømbesparende. Nå, det hedder brændstofbesparende. Besparende i brændstof. Brændstofbesparelse. Besparningskørsel. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvad det hedder. Nu er Nabu ude. Loppel af, sætter kattemisserne ud og sådan noget. Jeg smutter. Vi ses senere. Og tak fordi at du er så sød at følge med herovre. Det er sgu dejligt. I don't know. Nu prøver jeg bare lige at sætte den op for at se, fordi i går, det synes jeg, der var masser af det her ISO, der bare væltede rundt og op og ned. Og det hedder det ikke. Det hedder urenheder i billedet. Så det vil sige, at ISO'en er høj. Og det kan man godt lade gøre noget ved at eventuelt sætte et lys op, for eksempel. Inklusive så er jeg også ude i skoven. Det kan jo også have en indvirkning på det hele. Vi er på vej over for at tanke. Jeg har trykket 3 gange på den der. Normalt så plejer jeg kun at trykke 2 gange. Men nu er jeg begyndt at trykke 3 gange. Det kan være, det kan kalde noget ud. Jeg ved det ikke. Men nu har jeg noget... hvad hedder det? Insider-viden. Nej, det er ikke... Nej.
Det undrer mig bare. Jeg har pænt meget fast kørsel. Jeg har ikke ret meget variabel kørsel. Og det synes jeg måske er lidt... Det er lidt... Er det besynderligt? Er det underligt? Nej, det er nok egentlig ikke. Der må være... Der må komme nogle billigere køretøjer til. Billigere køretøjer, det vil sige, at køretøjer, der har en lavere pris end den pris, jeg kører til. Så derfor så kører jeg udelukkende fast. Og derfor så kan Uber-fyrsten jo så også lige ringe og skrive og sige, at du skal lige tage børnene i arten, eller du skal lige. Jeg giver mig så heldigvis noget at spille på, i stedet for at være låst fast i mangel af vogne, fordi alle er ude at køre flexkørsel eller variabel kørsel. Jeg vil køre over og tanke. Og så ses vi senere. Ja, vi ses senere. Og I skal sgu lige se noget. Her, ikke også? Her, der har været en masse skov herinde. Lige derinde. Hvordan der tænkes, at den kører rundt. Og nu er der bare ingen skov. Det har de bare fået fældet fuldstændigt, det der. Det er helt sindssygt. Det har været lige så tæt som det skov, der kommer der. Og nu er det hele bare væk. Det er vildt. Det synes jeg. Jeg synes, det er vildt. Det kan godt være, du ikke synes, det er vildt. Og det er også okay, du ikke synes det. Fordi du er sejere end mig, og det er okay. Og det må du gerne være. Det må du være lige så tosset, du har lyst til at være. Også i fred. Vi ses over på tanken. 14,64 liter kunne det blive til. Knap 200 kroner. Det er sgu ikke ret meget, dog. Det er det altså godt nok, ikke? Det synes jeg i hvert fald ikke. Når man ved, hvor meget jeg har tanket for. Men det vil sige, at vi er dernede omkring igen, men jeg har heller ikke, kørt... Jo, jeg kørte 18 børn i går, jo. Det ved jeg sgu ikke. Om det er godt eller skidt, dog. Om det er godt eller skidt, skidt. Jeg ved det ikke. Vi kigger ikke tal. Vi prøver lige at køre en uge mere, hvor vi ikke kigger tal. Bare for sjov skyld, når jeg streger. Skal vi gøre det? Og så prøver jeg at køre sådan rimelig brændstofbesparende i den her uge. Altså, slip speederen, hvor jeg kaos. Gud, vi kommer ind i uge 42. Fuck lort. Jeg ved ikke, hvad om bussen den skal afleveres i uge 42, eller hvad fanden den skal. Det går jeg næsten ud fra. Så det kan vi nok højst sandsynligt, ikke? Vi kan ikke færdiggøre den her. Så må vi tage en kigger på det fredag, eller køre over på den tankstation fredag, eller et eller andet fredag. Jeg ved det sgu ikke. Nu skal vi bare se, om vi kan huske det også, fordi det... bussen skal afleveres mandag, så logik for brudhøns. Det fungerer ikke. Så får vi ikke noget sammenlignet med. Den er lov. Det må vi så gøre næste weekend, eller næste uge igen, så. Uge 43. Have bøv bus, surtage saftvand. Nå, så kigger vi sgu tal alligevel, dog. Hvordan er der? Sådan. Nå, for søren. Den siger 7,97 lige i øjeblikket af radius, efter jeg lige har fyldt tanken. Jeg har en stjerne alligevel, det var sgu imponerende. Den er på 9,0 siden start, og 9,1 på siden reset. Så det er ikke gået så godt. Det er ikke gået så godt. Nå, lad os lige gå op og så kigge på den der. Nå, så står den også på 9,1. Nå. Vi ses, når det næste, det skal køres. Jeg var over på tankstationen og kørte derfra, og så mens jeg sidder, jeg trykkede tre gange for at få en ny tur ud til mig selv, hvis der var, de havde noget lort til mig. Jeg fik ikke en ski ud. Ja. Hvad sker der så? Jo, så holder jeg over på tankstationen og kører derfra, og så klokken er 23, jeg skal være 35, så jeg får lige en besked om, at jeg skal være der på det tidspunkt. Og det tager mere end 13 minutter om at køre derover, det er jeg da sikker på. I det er godt nok 30 nogle botnakker. Så jeg er på vej over til en kunde, der skal køres totalt lokalt. Over til kropsvrideren over i min lokale by der. Vi har lige fået en tur ud af det blå. Det var jeg godt nok træls. Ikke fordi det er træls, men det er træls, at jeg ikke fik den, da jeg trykkede den igennem. For det plejer jeg som regel at gøre. Jeg plejer at få den ud, når jeg trykker op på skolen. Men det synes de så åbenbart ikke, jeg skulle. Nå, det irriterer mig bare. Det synes jeg sgu er træls. Der skal der være nogen, der skal have nogle pap på hovedet der, man. Bare det. Voldløs ingenting, Brian. Ej, men det straffer satan i med den klapsparker, der kraftig helvede fuck har været så dum at ikke give mig den. Men så er det sikkert, fordi den har ligget på en anden vogn eller andet køretøj. Og så har det andet køretøj ikke kunne tage den alligevel, eller hvad ved jeg. Og så er det så sådan nogle ting, der de sker med, at
jeg så får sådan en besked om, at det er at for sent ude. Der er ingen grund til, at jeg skal have den 30 minutter før. Hvad nu, hvis jeg havde valgt at parkere eller holde pause? Eller? Det må du ikke, du skal køre til hjemzonen, når du skal køre til hjemzonen. Ja, men jeg skal også huske at tanke også din frok. Jeg var jo forhindringen af kunden, og det gør jeg sgu lige. Og det der, det jeg er træt af, det var bare det mest møgbeskidte vand everste. Han lige hældte op på min rode. Fuck, det var nederen. Fuck, de er gode. De vinduesvisker, jeg har nu, de er gode. Det er fordi, at de spytter ud. Sig mig, hvad fanden er der sker her? Så er nogle svin, mand. Landmandssvin. Nå. Jeg var ved at fortælle om vinduesviskeren, ikke? Jo. De spytter ud med sådan et mellemrum her mellem hele vejen ned over vinduesviskeren. I stedet for bare de der to stråler eller tre stråler, der er sprøjt op på ruden, og så må du håbe, at det tager det. Fordi at den fordeler det sådan så jævnt, og så spytter så meget ud på en gang, så forsvinder sådan noget jord og mudder rimelig hurtigt. Det er jeg sgu lidt fascineret af, det må jeg sgu sige. Det må jeg sgu sige, du. Det gik pænt stærkt, du. Nå, vi ses. Jeg skal over have fat den kunde unde bunde lunde kunde lunde bunde bunde kunde lunde bunde unde lunde bunde. Yep, jeg har af for satan den kloak den dyb, man er du sindssyg, man. Nå, jeg har afleveret den gamle kunde, den gamle kunde, hun afleverede. Og så har jeg glemt at få en ting at se det på. Men det var også det, jeg sagde, det var meget lokalt, så det var ikke, fordi det tog voldsomt lang tid. Men det er stadig bare smaskhammerende irriterende, at de gør sådan noget så sent. Så jeg får en afleveret 5 minutter for sent ifølge deres tid. Men det gjorde ikke hende noget. Men igen, normalt så plejer jeg at få den, når jeg kører fra Skørping skole, når jeg skal have hende. Så jeg er sikker på, at den har ligget på et andet køretøj. Jeg er på vej hjemme. Jeg skal hjem og redigere. Jeg skal hjem og spise. Jeg skal hjem med pause, middag, alt muligt. Dille dille. Og dille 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 dille. Så vi ses senere. Yeah. Hvad er det, babe? Jeg vil lige trykke en tur med. Det er ganske. Ses. Jeg fik en besked af Überfyrsten i dag, før klokken overhovedet var 12, om at jeg skulle tage børnene over på 140'en Arden Skole. Så det er sgu da lige det, jeg kaster mig ud i nu. Så jeg er på vej over for at hente dem derovre. Det regner. Det er træls, det er kæligt, det er øvbøv. Der er ikke dronevejr, der er ikke flyvevejr, der er ikke noget som helst i meget lang tid der, omkring meget lang tid der. Og det er øv. Og det er træls. Og det er øv træls med træls øv. Og det gav vi godt, det var lidt anderledes. Sid derhjemme, redigeret, få noget at spise, luftet hunden. Hunden. Kirsten. Som den kære hund her. Den synes aldeles lige... Jeg gik ud, og så satte jeg hende ud i haven, og så sagde jeg, er du sød, lige kigge nogle lygtepæle der, din lille datterbuff. Og så den lille datterbuff, den fæs lige rundt og rystede sig lidt og kiggede på mig. Er du seriøs, man? Skal jeg tisse det her regnvejr, eller hvad? Og så sagde, kan du så komme i gang? Så kiggede hun på mig. Og så knurrer hun ikke eller noget som helst. Men hun var bare aldeles ikke enig med mig, så rystede hun så en gang til, og så sagde nu kigger du lygtepæle, unge dame, ellers så kommer du ind i bur. Så kan du få gule øjne. Der forstod hun sgu lige pludselig, hvad jeg sagde. Det havde hun tydeligvis ikke lyst til, så hun skyndte sig ud af tis. Og så kom hun spændende ind igen, og så rystede hun sig, og så var hun bare glad. Og så gik vi indenfor, jeg gik ind for at tis. Og så, mens hun lige stod der og kiggede på mig, så tænkte hun, haha, jeg stikker lige af. Så lød det som om, at hun vil hente sin bipfugl, som hun tit og ofte bruger, den lyserøde fætter. Og så siger jeg til hende, det skal du da ikke. Nej, så, jeg sagde ikke en skid ting, gjorde jeg. Jeg konstaterer bare, at det må være bipfuglen, hun er ude at hente. Og så kom hun alligevel ind, og så tænkte, det var sgu mystisk. Og så blev det bare stille. Jeg tænkte, det var endnu mere mystisk. Så fandt jeg så ud af min lille puff. Den har besluttet sig for at gå ind og lægge sig i en kurv. Eller andet sted. Så måtte jeg finde ud af, hvor fanden er den lakser henne. Så jeg tjekkede først. Jeg vidste ikke, den lakser. Men jeg går over til en dør. Over til en glasdør for at se, om hun sad derovre for at kigge ud af vinduet. Og hun sad i en anden dør for at kigge ud af et andet vindue. Nej. Nå. Så tjekkede jeg kurven inde under stofebordet. Der var hun ikke, så tjekkede jeg... Tænkte, det var sgu mystisk. Så tjekkede jeg kurven inde i soveværelset. Der var hun heller ikke.
Og hun var heller ikke i den kurve, der sjov nok var lige over for WC, jeg kunne stå og kigge over i. Så der var hun heller ikke. Så tænkte jeg, så må hun jo være i sidste kurve, fordi det er jo godt nok sjældent, hun kan være så stille, uden at komme ind udefra, så lige skal teste bipfuglen og sådan noget. Jeg tænkte, ej, det er galt der. Så. Nå, siger jeg så til mig selv. Altså, så fandt jeg så min hund inde ved computerkurven, eller kurven inde i computerværelset, eller kreativ, eller hvad fanden jeg nu skal kalde det område derinde. Ikke? Der må jeg pleje at sidde og streame fra derinde, fandt jeg det. Og så tager han så og putter hende ud i en anden kurve, og så tænker jeg, det er nok fordi den lille hund den fryser, den har lige været ude, der er vådt, og der er koldt, og der er træls, og det er øv. Så skal hun sidde med det i bur. Ej, det er sgu også synd for hende. Så jeg tog kurven, så satte jeg den ud i buret, men normalt så plejer jeg ikke at gøre det, fordi hun har en tendens til at så synes, og så skal kurven ruskes, eller sådan et eller andet. Fordi jeg kommer samtidig hjem, og så finder jeg den kurve der, den står på hovedet. Det synes jeg sgu da yderst mærkeligt. Jeg satte den jo ikke på hovedet, dengang jeg gik derfra, vel. Det kan du sgu da nok forstå. Det gjorde jeg, ikke? Det var ikke lige det, jeg gjorde, nej. Så nu er jeg spændt på at se, hvordan den kurve ser ud, når jeg kommer hjem. Ja. Så er vi sgu da lige her. Vi er lige her. Her er vi så. Så er vi her. Det er bare fedt at være her. Her er vi så. Jo. Jeg har fået hentet børnene over fra Arden, og jeg har sat børnene af over fra Arden de rigtige steder. Så var en af møgungerne, der kom ind og så sagde, åh, det er ham, den sure. Jeg er kun sur, fordi du kommer for sent. Jeg er kun sur, fordi du er en snotunge. Jeg er kun sur, fordi du er møgirriterende. Det er sådan cirka de tre ting. Du siger ikke goddag. Du siger ikke hej. Du siger ikke farvel. Du kommer bare, du går, du larmer, du slår dine skolekammerater, der sidder rundt omkring i køretøjet. Altså, hvorfor skulle jeg så være glad? Fordi du opfører dig sådan, skulle jeg være glad og taknemmelig over det. Du respekterer ikke mig. Hvad fanden er det for noget? Lortunge. Men bortset fra det, så er jeg egentlig okay. Så er jeg okay glad. Jeg er faktisk meget positiv væsen, når folk ikke skider på mig. Ikke. Hvis du respekterer mig, så respekterer jeg dig. Respekterer du mit køretøj, så respekterer jeg også dig. Men da du ikke gør nogen af de her ting, så kan jeg ikke se, hvorfor jeg skal respektere dig. Eller overhovedet være venlig eller flink. Eller smilende eller glad. For at du... Nej. Nej, det kan jeg ikke. Det ser ingen grund til. Så det er bare træls at være lille barn over farten, mand. Da jeg ligesom har fået ordnet den afdeling, har jeg trykket ture igennem og sådan noget. Altså, da jeg kom over på mit eget vognløb, der var min skoletur sådan set klar til mig. Den skal jeg skal op og hente drengen i outdoor nu her. Om ikke så længe. Og så er det over til storskolen, og så hente dem. Og så er det hjem, så er det redigere. Og i aften, der skal jeg aflevere min bil over ved mekanikeren. Jeg håber lidt, jeg får lov til at gøre det i tørvejr, men jeg svivler på det. Så jeg skal over til mekanikeren og aflevere min privatvogn. Ja. Har jeg gjort det? Så det hjem. Så håber jeg lidt, jeg har redigeret. Jeg håber lidt, jeg har fundet noget at spise, men jeg tvivler lidt på, om det jeg ikke burde gøre det i den anden rækkefølge. Gør det som noget af det første. Så når jeg kommer hjem, så er den overstået, så er den skis lavn. Jeg ved det sgu ikke. Nå. Jeg vil i hvert fald køre op og hente drengen, der går herop. Vi ses, når børnene lige bliver sat af. Ja. Så fik vi børnene, skolebørnene samlet op, og skolebørnene sat af igen. Ja, hvad fanden var jeg så havde tænkt på? Der var sgu nok ikke noget vigtigt. Det var sådan set det for i dag. Nu skal jeg over med min privatvogn til mekanikeren og håbe på, at den... selvfølgelig. Den skal bare have service. Den skal bare have service. Det er sgu det hele. Sidste gang, der skulle den have ny dæk for og en styrkugle, bærkugle, en eller anden kugle. En kugle i hvert fald. Og så skulle den have sporing. Ja, det skal den så ikke have den her gang. Nu er jeg spændt på at se, hvad det her det kommer til at koste. Ja. Det er ikke til at vide, før vi faktisk får den hjem igen. Men han plejer nu at være en fair pris. Han plejer at være rimelig okay derovre. Så det vil jeg gøre, inden der bliver alt for mørkt. Og så tænker jeg, så tager den der bitte bof med på slæb der, så går hun sgu lige få strukken sin mien. Yeah. Vi ses. Tusind tak. Eller vi ses en gang i morgen. Onsdag. For mit vedkommende. Torsdag for dit vedkommende. Ja. Den her weekend, eller den her uge her, der skal bare huske at sige. Jeg kan lige godt sige det nu så faktisk. Jeg planer om at streame på søndag. Kom ind og sig hej, kom ind og vær med, kom ind og deltage, kom ind og gør noget. Og hvis ikke, så lad være. Yes. Det er også okay. Det er også okay. Det dør jeg ikke af. Hvis man ikke er i chatten, så holder jeg sådan set ikke rigtig øje med, om der er nogen overhovedet på streamen. Jeg streamer sådan set for at spille og hygge mig, og så sidder jeg og snakker enormt med mig selv. Eller den figur, som jeg arbejder med, som højst sandsynligt får noget skæld ud eller skib eller sådan noget. Ikke det, vi. Jeg er også ved at være sulten, jeg skal... Men redigering, jeg må lige vente til, at jeg har afleveret bilen, fordi jeg giver 500 grader rundt. Lige nu der er tørvejr. Lige nu er der tørvejr, så det tror jeg faktisk, jeg vil udnytte. Så jeg er nødt til at sige det her. De gyldne ord, du ved. Mit navn er Brian, og det her det er Den Danske Brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.